Hej. Hej, Hvad hedder du? jeg hedder Mark. Hvad laver du i din fritid? Så jeg laver ikke så meget. Jeg spiller fodbold, sådan det. Jeg går til det. Okay. Jo, Bjørn. Du. Hvad så? Hvad hedder du? Jeg hedder Bjørn. Hvad laver du i din fritid? Jeg spiller også fodbold med Mohat. Ja, okay. Kan I prøve at vise mig, hvordan man finder? Kan du prøve at vise det, Mahat? Ja. På Bjørn. Så går jeg lige lidt tilbage. Vent lige. Sådan der. Du skal bare op og røre den blå der. Bare begynd. Unbelievable. Okay, bare kom tilbage. Jeg tror på det der. Sådan. Kom igen, Bjørn. Hej, Hej, hvad hedder du? jeg hedder Alexander. Hvad gør du til i din fritid? Jeg spiller fodbold i Skovbakken. Hej søde. Hej, jeg tænker, du vil med i byen i aften. Ej, det vil jeg vildt gerne. Cool. Mys. Hej. Må vi godt filme dig? Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Heva. Og hvad laver du i din fritid? Jeg går til kung fu. Altså, det er mere sådan noget dyrestilagtigt. Mere kampsport. Så lidt blanding af karate og taekwondo. Hvorfor valgte du egentlig den sport? Altså, jeg kan godt lide voldelig sport, så jeg tænkte, at kung fu ville nok være noget for mig. Ja, så blev det det. Har du nogensinde vundet en medalje? Altså nej, jeg har ikke været til turneringen nu, men jeg tror nok, der er en på vej nu. Altså om cirka en måneds tid eller sådan noget. Har du før kommet til skade? Altså ja, man får masser af blåmærker, og man kan godt brække sin fod mere end en gang. Men heldigvis ikke endnu. Slås I en hel del, eller Ja, lærer I bare nogle tricks? I går, der havde vi sådan, hvor vi skulle kæmpe mod næsten alle, der var med i holdet. Så de let øvede. Og så skulle vi kæmpe mod cirka 8 personer, og så skulle vi også kæmpe mod træneren. Og det var totalt mærkeligt. Er træneren god? Ja, selvfølgelig er de da det. I min fritid er jeg for det meste sammen med mine veninder og venner. Og udenfor så går vi bare rundt og så snakker vi og laver aftaler og sådan noget om, hvad vi skal lave og sådan noget. Og derhjemme så er jeg for det meste på Facebook og skriver med mine veninder og sådan noget. Og hvis det ikke er, der ikke er nogen der er på og sådan noget, så spiller jeg bare Tetris og alt muligt. Og så er jeg også, så laver jeg også lektier derhjemme og sådan noget, fordi jeg har lektier for os. Ja. Og så tager jeg til byen og alt muligt. Ja. Det så det, jeg laver i min fritid. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Biver. Hej, Biver. Hvilken sport går du til? Jeg går til basketball. Bruger du meget af din fritid på basket? Ja, Hvorfor? fordi det er sjovt og spændende. Okay. Sjovt at møde nye mennesker. Hvor længe har du gået til basket? 2 år. 2 år. Er du god til det? Ja. Okay. Det var det. Tak for det. Hej hej. Fritid kan være mange ting. Det kan være at lægge en kabale. Eller lave en domino-bane. Det kan også være en god snak i telefonen. Niklas, må vi gerne interviewe dig? Ja, Først og fremmest vil jeg spørge, hvor gammel er du? 13 år. 13 år. Hvad laver du i din fritid, Niklas? Jeg spiller ishockey og går til taekwondo. Okay. Hvad er sjovest? Ishockey. Ishockey. Hvis du selv skulle vælge, hvad vil du så være, når du bliver stor? Professionel ishockeyspiller. Godt valg. Hvilket hold holder du med? I hvad? I den danske liga eller amerikanske? Du starter bare med den danske. Du starter på en ende. Herning. Herning? Herning Blue Fox. Okay. Hvad holder du så med hvad det der, i NHL. NHL? Der holder jeg med Pittsburgh Penguins. Er de gode? Ja. Hvad er det bedste hold i? Ja, selvfølgelig. Altså, de mening er nok dem. Hvem ligger nummer 1? Og det gør... Det tror jeg faktisk, de gør.
Okay. Hvad så i Danmark? Det gør Sønderjyske. Sønderjyske. Er de gode? Ja. Er de bedre end Herning? Ja. Er de det? Okay. Men de vandt ikke sidste år, så nej. Okay. Ikke efter min mening. Ej, selvfølgelig. Niklas, taekwondo, er der sådan noget specielt, du vil der, eller er det bare Jeg har nået mit mål, så Okay, hvad var dit mål? at blive sort bælte. Har du fået det? Mm. Det allerbedste? Der er, når man træner taekwondo, så er der noget, der hedder kub, og når du bliver sort bælte, så begynder man at træne dan. Dan? Ja. Hvor mange danner kan man få? 9. 9. Hvor mange har du fået? 1. 1 dan. Okay. Hvad er dit mål, og så det næste mål er at få Anden de dan. 9? Okay, ja, selvfølgelig. Men altså, det helt store mål, det er at få de 9. Er der noget karrieremæssigt, du vil i taekwondo? Nej, fordi man kan ikke sådan tjene penge på det sådan. Man kan komme på landsholdet og sådan noget. Man kan godt en lille smule, men jeg vil selvfølgelig være i gang på landsholdet og kæmpe. Selvfølgelig. Tror du ikke, det bliver svært, hvis du skal på det danske landshold i ishockey og det danske landshold i taekwondo? Det er jo mega. Og du har selvfølgelig taget valg mellem taekwondo og ishockey. Du vælger jo ishockey. Ja, Hvad er din position i ishockey? det er center. Center? Hvor er det hen på banen? Det er selvfølgelig centralt, men altså defensivt eller offensivt? Offensiv og defensiv. Begge dele. Du er sådan en, der frem og tilbage? Ja. Så løber meget, eller skotter meget? Ja. Godt nok. Det var sådan nej, hvilken skole går du på? Hvilken hvad? Skole går du på? Borgvangsskolen. Okay. Er det en god skole? Mm. Hvilken klasse? 7. B. Det var så alt herfra. Tak, Niklas. Tak. Goddag, jeg hedder Smule Svejstrup, og jeg er taget ud på Vagnerskolen for at finde ud af, hvordan børnene de egentlig har det her på skolen. Så vi tager ud på deres sportspladser og se, hvordan de har det for de Lidt kedeligt, synes jeg, efter min smag. Vi har fundet en dreng, som gerne vil lige kan stille et par spørgsmål, og det har han sagt ja til. Hvad hedder du? Jeg hedder Jonas. Super. Kan du godt lide at lave det spilkvarter? Jeg kan godt lide at kigge ud i verden og se naturen, se det grønne græs, se de flotte træer. Nyde at jeg lever, nyde livet, faktisk holde fokus på, hvordan det er, og hvordan naturen har oplagt sig, og det er jo helt vildt fantastisk, så ja, det er det, jeg laver i min fritid. Også derhjemme? Nej, derhjemme, der tænder jeg sgu bare for Discovery Channel. Hej, Leon. Må jeg gerne interviewe dig? Ja, Okay, hvor gammel er du? jeg er 13 år. Hvad laver du sådan i din fritid? I min fritid der spiller jeg bordtennis. Bordtennis? Okay, er det sjovt? Ja, altså jeg spiller også skak. Skak? Ja, Er du god til det? jeg er fint nok. Okay. Går du også til det? Eller Ja, jeg spiller også skoleskak. skoleskak? Det vi laver i vores fritid er, at vi pjatter med venner og veninder. Så jeg har tatoveringer, eller hvad? Ja, det vil vi så godt vise jer. Vi to, vi er bedste venner. Ja. Og vi kan godt lide at gå til opera sammen. Ja. Og nu vil jeg godt vise jer, at jeg er god til at synge opera. Og jeg synger frem. Okay. Oh, la, la, la. Hej, du skal sige 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, nu. Solomeo. Ja, og det var så det. Tak til jer.